Hej sammen og velkommen til denne video. Ja, vi er ude at høste igen. Ja, jeg kører lige her. Så ja, og der er ikke nogen med mig. Så ja, det her det bliver nok bare lige hurtigt sådan en lille video. Så ja. Og det er vist ved, vi høster lige nu. Så ja, det går så fint. Ja, det var også bare lige hurtigt en lille video. For helvede, hurtigt vand. Ja. Og jeg kører egentlig bare med majtasker lige nu. Og hvis I kører noget, der biber, så det får, når jeg rejser mig på sædet, så den kører, men så begynder den der biber at ignorere mig. Ja, jeg tænkte bare, at jeg lige holdt ved at lave en video. Og jeg har jo lagt 2 op. Det kan godt være, at I ikke synes, de er så sjove, men det var det, der kom. Og jeg skal nok prøve at lave lidt flere videoer henad. Så ja, men det bliver nok ikke så en hurtig video, så ja. Men husk like, subscribe. Hey.